Nå, nu er vi jo sådan set dem, vi kan blive så. Ja, det er vel. Det er faktisk ikke for mange. Det kunne da godt være nogle flere. Ja, det er jo der sker noget. Det vil måske godt være noget at få nogle nyt med. Hvad tænker I? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Det skal ligesom være nogen, der passer ind, jo. Det var nogen, der kan holde ud. Ja. Og være sammen med. Ja, og jeg har noget der, jeg tænker det der med stadig videre at søge internt, men jeg tror simpelthen, det er det er jo vel ind, så... Ej, det kan ikke slet ikke til, at Vi er nødt til at skal håndplå. Ja, Der skal også være nogen i starten, jo. ja, Altså, det der med at lægge op på Facebook, det tror jeg aldrig, du. Jeg tror selv ud i binde. ja. Men har I tænkt på nogen sådan? Har I hørt nogen, der har boet ind med noget? Altså, jeg ved, Marie har jo sådan set så, Marie Kamp har jo sådan set så, at hun godt kan... Det er yderste nødt. Det er jo uden så. Hun har jo ikke ligesom på adresse i sådan. Nej, det ved jeg altså lige. Ej, men... Hun er sgu lidt træls til os. Ja. Ja. Nå, men skal vi bare så lige komme til det? Jo. Vi kan sgu da spørge om en bøje herinde. Ja, Svend. Prøv bare lige at holde ind. Jeg ved helt ærligt for helvede. Nej. Han kunne sgu da risikere at sige ja. Nej, det går simpelthen at køre videre. Ja. Nå, hej Jakob. Goddag. Ved du hvad, jeg er med til at lave revy. Ja. Og vi har egentlig snakket om det kunne være for det, jeg var med til det. Jeg tror ikke lige, jeg kan den af. Så følg. Nå. Goddag, Ip. Jo, Bjarne. Ip, det er for, at vi står og mangler nogle medlemmer til revy. Jo. Til at spille revy. Kunne du tænke dig det? Er med til revy? Ja, kunne du det? Nej, fandme ikke, hvor. Men jeg skal nok komme til Egil. Ja, det tænkte jeg nok. Der kan jeg af. Farvel. Vi er ude fra et revyhold, ude at finde nogle kandidater, der vil med til at spille revy og Nej tak, efter at med i. Nej, der skal jeg lige noget. Nej, det går. Jeg ved faktisk godt, at der har været nogen her før, men vi spiller jo revy, og vi vil bare virkelig gerne have dig med. Er du sikker på, det er noget for dig? Nej, det der med at spille revy, det er stå en scene, det er sådan set ikke lige mig. Det tror jeg så ikke lige. Vi er lige om at prøve at samle nogle folk sammen til revy. Det er jo lidt, hvad du har lyst til at have med til. Nej, det er bare rigtig forestillet, for det var det. Nej, det har han slet ikke lyst til. Nå, Nej, det er... Nå. Hold. Hey, Jens. Goddag. Det var, vi er jo i gang med revyne. Vi kunne da godt bruge en mand mere. Var det noget for det? Nej, det giver jeg simpelthen ikke med at gøre. Hello! Fuck off! Så fat lidt over, Willy! Det er fandme den døve. Ja, Vores satsning, den døde jo. nej, der er åbenbart lidt mange folk, der har en dårlig dag i dag. Så er der jo lidt andet for, end vi må køre til kloster for at spørge Marie. Gør vi det? Ja, det kan vi jo blive nødt til. Hej, Else. Hej. Det er her i bor. Men Marie, det er jo fordi, at lige før jul, der snakkede du lidt om, at du måske kunne tænke dig at være med til revy. Ja. Og hvad? Jamen, vil du stadigvæk det? Ja! Jamen, jeg elsker det! Ja! Hej Marie. Hej, Det Jacob. var hyggeligt. Jeg tænkte... Vil du ikke indenfor?
Nej, det behøver jeg ikke. Nej. Det er bare fordi, at jeg skal være med i revyen, og jeg tænkte bare på... Ej, hvor spændende. Ja, og jeg tænkte, kunne det ikke være hyggeligt, hvis du også var med? Jo. Så kunne vi ligesom lige... Det er faktisk sjovt. Jeg har kun gået og tænkt over, det kunne faktisk være noget. Ja. Der var noget lige for mig. Jeg tror virkelig også, at vi lige kunne lige give det et spark. Ja, Så det, lige det vil jeg helt vildt gerne. Det lyder bare fedt, mand. Så kan det være, at du også vil være med til at lave sommerfest her. Nå, jamen er du med til det? Ja. Marie! Gud, hej Laura. Er det noget revy, I står og snakker om? Ja, det er det faktisk. Ej, nu skal du bare høre, jeg er jo lige kommet hjem fra teaterskole, så jeg tænkte, jeg var sådan en, I lige står og mangler til noget revy. Ja, men så er det bare en aftale. Ja, vi ses. Så ses vi. Hej.